Hej. Hej. Vi har talt meget om tissekoner i forbindelse med det her projekt, men vi synes lidt, at vi mangler et godt ord for, hvad man kalder sin tissekone. Så nu vil vi sige, hvad vi kalder vores, og så håber I, at I vil byde ind i kommentarfeltet med, hvad I kalder jeres. Hvad kalder du din? Jeg kalder min for tissekone, men jeg synes egentlig, at det er lidt barnligt, så nogle gange så bliver den også kaldt for lommen. Lommen. jeg kalder nok mest min for tissekone. Jeg synes egentlig også, det er barnligt, så jeg kan også godt lide at bruge ordet fisse, hvis det skal være et andet ord, men det synes jeg er meget voldsomt. Så. Jeg siger helt klart altid fisse, fordi jeg netop synes, at tissekone lyder super barnligt og meget piget. Og så synes jeg, at ord som skide og vagina er meget sådan lægetermsagtige. Mm. Ja, så jeg kalder min fisse. Men vi er ret enige om, at vi synes, der mangler et bedre ord. Ja. Så det så kan I gerne høre, hvad I tænker. Yes. Hej hej. Hej hej. Hej.